dygtig! Ja, kom, Bamse! Det var godt! Nu er du på den! Ja, det var meget flot! Det var meget flot! Ja, du er på den nu! Det var godt, Gæm! Nå, hvor er du god! Du er så dygtig, Louis! Åh, det var godt! Nå, det var flot, Bamse! Ja! Åh, det var dygtig! Godt, Gæm! Så var det! Ja, det var flot. Du var så dygtig. Ja, hvor du er dygtig. Ja, det var flot. Nej, hvor er du dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja, dygtig. Dygtig. Det var godt. Jeg elsker dig. Hvad er